Det er en fantastisk skatepark. Altså, jeg vil sige, det er noget af det bedste betonskatepark, jeg har prøvet de steder, hvor jeg har været i verden. Altså blandt andet i USA og i hele Norden og i Tyskland. Altså, jeg synes ikke, jeg har prøvet en skatepark, hvor betonfinishen har været så god, som den er i den her park. Efter vi har bygget Europas største skatepark, har vi fået de erfaringer, der skal til, at vi kan regne den rigtige pris, sådan så der ikke kommer nogen overraskelser for bygherren i det senere forløb. Vores rolle har været, at vi er hovedentreprenører på opgaven. Det vil sige, at vi skal styre hele processen fra tilbudsfasen og frem til aflevering til brugerne. Det, der lykkes for os herude, er, at vi er kommet med et resultat, som brugerne er meget tilfredse med. Og det er det allervigtigste, når man bygger sådan nogle typer opgaver. Jeg fik for første gang berøring med Hoffmann, da de vandt udbuddet, og begyndte mit samarbejde på det tidspunkt med dem omkring udformning og små designændringer osv. Altså typisk så bliver et projekt jo tegnet helt færdigt, og så er det meget præcist, helt ned til mindste detalje, hvordan projektet skal udføres i forhold til udbudsprojektets specifikationer. Men i en skatepark der er det lidt anderledes. Det kræver en større fleksibilitet fra entreprenørens side. De afgørende kompetencer, som Hoffmann skal besidde for at løse sådan et projekt, er jo at være løsningsorienteret og forstå de problemstillinger, som vi har i projektet fra starten af, og få dem oversat til, hvordan det skal udføres i virkelighed, og videre så helt til den mand, der skal stå og udforme armering og støbe betonen. Det første, vi har gjort herude, var at grave hele terræn ned til det niveau svarende til det laveste punkt. Efter vi har etableret afvanding, gik vi i gang med at bygge siderne op. På de sider, som vi har bygget op, opsatte vi ensidig forskalling, hvor vi hang hele armeringen op på konstruktionen. Der er mange udfordringer i forbindelse med at etablere de her. Den første af dem, det er at få beton til at hænge fast, og at den ikke glider ned for os. Og det gør man ved, at man sprøjter beton i lag 5 cm ad gang, hvor man efter glitter det, og man har en lang glitterproces. I forbindelse med støbeprocessen har vi allieret os med den amerikanske firma Groundline. De er specialister i at udføre det her type opgaver. Vi har haft kontakt til dem helt fra starten af, hvor vi har trukket på deres erfaringer og ekspertiser. Og de har været med fra sidelinjen til at hjælpe os med at udvikle den her støbeproces. Ja, altså når du bygger en skatepark, er det fuldstændig alfa og omega, at en stor del af dem, der bygger det, selv er skatere i forhold til at forstå kompleksiteten og dimensionerne og geometrien. Fordi det er så komplekst et landskab, så selv lige meget hvor mange snit man laver, så vil der altid være en eller anden form for fortolkning af de snit i de overflader og mødet imellem de snit. Den løsning, som vi har valgt herude på pladsen, har gjort større fleksibilitet til at styre projektet hele vejen ind til målet. Det vil sige, at hvis arkitekten kommer med nye idéer eller tilpasninger til projektet, har vi kunne lave de ændringer uden de store udgifter. Kvaliteten på den her park er niveauer over. Altså. Heller ikke derover har jeg prøvet skateparker, hvad kan man sige, hvor beton og finisharbejde har haft den kvalitet, det har herinde. Når jeg står her 2 måneder efter og ser på det resultat, som vi har leveret til bygherren og deres brugere, er jeg meget stolt over det stykke arbejde, som vi og vores underentreprenører har leveret.